mere involveret end bare et partnerskab? Ikke indtil videre. Andreas' svar, det er plat som altid. Men jeg tror ikke en skid på, at han ikke har fået nogle følelser i klemme for mig, fordi jeg er ikke dum. Hvorfor føler du så meget ejefornemmelse? Det ved jeg ikke. Hvis det er bare et professionelt partnerskab? Altså, ligesom jeg siger, man skal jo mærke sit territorium jo. Jeg har vel en lille smule følelser for Stine, men jeg tror sgu ikke, jeg har så meget, som hun har for mig. Mig og Stine, vi hygger os bare. Vi har det godt sammen. Så du svarer helt ærligt? Du er helt ærlig. Nu bliver den kørt over dig. Er du helt ærlig? Jeg tænker, du er min partner. Du må gerne være ærlig over. Jeg er rigtig glad for dig, men jeg holder den stadigvæk professionel. Ja, det er du god til, ikke? Så hvorfor kan han ikke bare sige det, hvis han så gerne vil afmærke sit territorium, altså? Så der er ingen følelser? Nej, ikke indtil videre. Nej. Hvad med dig, Stine? Der er sgu ikke nogen følelser herfra. Jeg er overhovedet ikke ærlig, der siger, at der ikke er nogen følelser mellem Andreas og jeg. Jeg gider heller ikke selv sidde og indrømme det, men jeg bliver stadigvæk sur over, at han ikke gider indrømme det. Og det er fucking dobbeltmoral. Kunne der godt komme følelser? Det tror jeg sgu ikke, der kunne. Hvad? Hvordan har du det på samme måde? Ja, jeg har det på samme måde. Det har jeg sagt hele vejen. Super.